Hej så alle sammen. Velkommen til min episode med Minecraft. Det er en episode. I dag skal vi spille en multiplayer bane. Så hyg jer imens I ser min film. Og så hvis I vil vide det, så har jeg version 1.7.10 i min Minecraft på computeren. Vi skal så ikke en singleplayer, vi skal en multiplayer. Ja, der er mange herinde. Hjemme hos min mor, der er en af banerne, der er en af serverne. Nej, hvis I vil vide det, hvad mit navn er i Minecraft, jamen så er det Simon 2009-2005. Det er mit navn. Så lad os bare komme i gang med at finde en server, som vi er inde i. I tager den her. Vi tager sgu en anden en. Så er den her. Hvor er vi henne? Skriv lige skråstreg spawn. S-P-A-V-N. Enter. Ja. Så vi på spawn. Jamen. Hvis der er nogen, der kender den her server, så hvis der er nogen, der kender den, vil I så ikke gerne lige komme ind og vise mig vej. Og mit skin er det her. Hvis I vil vide det. Jeg skifter ikke om til andre skins. Hvis I nu synes, jeg skulle. Selvom jeg synes, jeg ikke skulle, så gider jeg ikke. Så jeg går bare lidt rundt og finder ud af gangen på et tidspunkt. Og det er lang tid siden, jeg har været inde i den her server. Hvilken vej skal jeg? Jeg går sgu den her vej. Det her portaler, eller hvad? Fordi jeg har det ret svært ved at finde rundt der. Seriøst, det har jeg. Hvor farm, server shop, portaler. Ja, breaking, info, farm. Hvilken vej skal jeg til? Jeg går ned. Hvor er alle folk henne? Altså. Wow. Han så sej ud. Hvem man er? Hey, de har lavet ham ud af spam. Jeg tror, jeg vil hoppe ud over der, hvis man kan. Super job! Det kunne man.
skulle aldrig have hoppet herned. Help. Hjælp. En eller anden. Nå, vi tager sgu bare skråstregskoven. Der. Fuck, hvordan kan jeg glemme, at det er den her vej? At man skal for at komme ud. Det er lidt mærkeligt så meget. Helt ærligt. Kan man ikke godt ødelægge noget her? Hallo? Er der nogen? Og jeg er så lidt bange her. Jeg tror, der er nogen, der er helt deroppe. Hvis man så kan jeg komme derop. Hvad er det der? Hvad er det der? Nå. Vi går den her vej. Wow. Kan man godt op? Hej. Hej. Følger efter dig. Følg mig vej. Jeg har aldrig været herinde før i lang tid. Har du været her? Hallo? Nå. Øv. Hvordan vi skal hen? Skal vi ind til portalerne, eller hvad? Nej, det er det ikke portalerne. Ja.